USA præsidentiate Donald Trump i Danmark imod september arbejde pingayon nutigarne senegingwar tilbage der man nunetta USA mod dunaqarnisaanik periarfissanik oqallasiinnissamut ministeriunerop Mette Frederiksen itiartitsineranik pissuteqarpoq Mette Frederiksen maannakkut tusaasiortun katersortitivoq tassungadu nuinariarta. Og vi har mange fælles interesser, som vi skulle have diskuteret i forbindelse med besøget. Jeg vil også gerne sige i dag, at vi i rigsfællesskabet havde set frem til at drøfte både de muligheder, men jo ikke mindst også de udfordringer, der er i Arktis. Udfordringer, som kalder på et stærkere og dermed styrket samarbejde USA og rigsfællesskabet imellem. Jeg vil gerne sige i dag, at vores ønske om et mere strategisk og stærkere samarbejde med USA, hvad angår Arktis, det står fuldstændig uantastet, og dermed står invitationen om et stærkere strategisk samarbejde med amerikanerne også stadig åben. Der har i de forløbende dage været rejst diskussion om muligt salg af Grønland. Det har landsstyreformand Kim Kielsen afvist. Det er jeg selvsagt enig med ham i. Det ændrer, og aflysningen af besøget ændrer ikke ved det gode forhold Danmark og USA imellem. Vi ser fremad, og vi vil fra dansk side fortsætte den gode dialog, vi har. Jeg håber på, at vi stadigvæk kan udvikle vores samarbejde, og dermed vise verden, at vi i fællesskab er i stand til at håndtere de udfordringer, som vi står overfor. Det er altså udfordringer, som ikke forsvinder, selvom et besøg ikke bliver til noget i første omgang. It is with regret and surprise that I received the news that President Trump has cancelled his state visit to Denmark on the 2nd and 3rd September. I had been looking forward to the visit. Our preparations were well underway. It was an opportunity, I think, to celebrate Denmark's close relationship to US and who remains one of Denmark's closest allies. I was looking forward to having a dialogue on the many shared interests Denmark has with the US. Furthermore, the developments in the Arctic region call for further cooperation between the US and Greenland, Faroe Islands and Denmark. And therefore, I would like to underline our invitation for stronger cooperation on Arctic affairs still stands. A discussion has, however, been raised about a potential sale of Greenland. This has clearly been rejected by Kim Kielsen, a position that I share, of course. This does not change the character of our good relations. And we will, of course, from Denmark, continue our ongoing dialogue with the US on how we can develop our cooperation and deal with the many common challenges we are facing. Og så er der åben for spørgsmål. Mette Frederiksen, begrundelsen for, at Donald Trump han ikke kommer, det er, at han ikke må købe Grønland. Hvad tænker du om det? Jeg synes først og fremmest, det er ærgerligt, at besøget ikke gennemføres her i starten af september måned. Vi har mange vigtige dagsordener, vi deler med amerikanerne, både når det handler om samhandel og vores ønske om at styrke vores samfund endnu mere. Der er store sikkerhedspolitiske udfordringer i Mellemøsten. Og så er jeg jo netop lige vendt hjem fra Grønland, og må sige, når man er i det arktiske område, så er man ikke et sekund i tvivl om, at behovet for også at styrke det sikkerhedspolitiske samarbejde der vil kun tage til i de kommende år. Så jeg er først og fremmest ærgerlig over, at besøget her i starten af september ikke bliver til noget. Omkring salget af Grønland, så har Kim Kielsen jo gjort det meget, meget klart, at Grønland ikke er til salg, og det er jeg selvsagt meget, meget enig med ham i. Men hvad tænker du om, at det er det, der er grunden til, at den amerikanske præsident ikke vil komme til Danmark? Jeg vil blot gentage, at den amerikanske præsident og det amerikanske folk altid er velkommen i Danmark, og det ændrer den her aflysning ikke på. Mange iagttagere taler om, at Danmark nu er i en krise med USA. Hvilke konsekvenser kommer det her til at få, og hvad vil du gøre nu for at genoprette forholdet?
Først og fremmest vil jeg gerne sige, at jeg mener ikke, at Danmark og USA befinder sig i en krise. USA er en af vores absolut vigtigste allierede. Vi er tæt forbundet igennem masser af år. Vores samarbejde igennem de seneste årtier er kun taget til i styrke og omfang, og det skal det blive ved med at gøre. Og som jeg sagde før, så mener jeg just hjemkommen både fra Grønland og Island, behovet for et endnu stærkere og mere strategisk samarbejde omkring Arktis, at det tager kun til. Derfor vil jeg aldrig betragte det her som en del af en krise, fordi det har hverken Danmark eller USA behov for. Er der noget, du tænker her bagefter, du kunne have gjort anderledes? At der er en aflysning fra amerikansk side af et statsbesøg ligger, synes jeg, i USA. Vi har jo fra starten sagt, at den amerikanske præsident er velkommen. Selvfølgelig er velkommen i Danmark. Vi har været i gang over den seneste tid med at forberede et besøg. Og når der så bliver rejst en diskussion om et eventuelt salg af Grønland, så er det klart, at Grønland og grønlænderne reagerer. Og vi er fuldstændig enige med Kim Kielsen i de udtalelser, der er faldet. Er der sidste spørgsmål? Hvilken betydning får det for det ønske, der er med dansk bidrag nede i Hormuz? Jeg mener ikke, at aflysning af det her statsbesøg skal have indflydelse på de beslutninger, vi i øvrigt træffer. Og det er hvad enten vi kigger på det erhvervspolitiske, hvor USA er en meget, meget vigtig handelspartner for os, eller vi kigger på det udenrigs- og sikkerhedspolitiske i bredere forstand. Og det vil sige, når vi tager stilling til vores militær tilstedevær, eksempelvis i Syrien, eller det er et spørgsmål om at sikre, at vi har den sejlads, som vi gerne vil have. Jeg mener ikke, det her skal spille nogen som helst rolle i de overvejelser. Dem skal vi gøre, som vi vil gøre under alle omstændigheder. Mette Frederiksen? Mette Frederiksen, fortryder du her i dag, at du for rullende kameraer har kaldt diskussionen om at sælge Grønland for absurd, og dermed kan have bidraget til, at Trump har aflyst sit besøg i Danmark? Jeg vil gerne fastholde, at vi har fra start budt den amerikanske præsident velkommen. Det gør jeg også i dag. Og håber selvfølgelig på et lige så tæt samarbejde USA og Danmark imellem, som vi har haft igennem de senere år. Når der så bliver rejst en diskussion omkring et salg af Grønland, så reagerer grønlænderne selvfølgelig. Det er deres land, vi taler om. Og jeg har vil jeg gerne understrege, kun fundet anledning til at bakke grønlænderne op i det svar, der er givet til præsidenten. You mentioned that the Arctic was a very important question to speak to Donald Trump about. Why is that, and why is the Danish-US relationship so significant on that issue? I think our relationship is important when we are looking into many different discussion and areas. And the Arctic area is more important than ever. And of course, this is mainly a question about security. And when you look at the Danish-US history, the question about our common security is on the top of the agenda. Yeah. Can I ask one more in English? Værsgo. Ja. Er det ikke at tage munden lidt fuld og tale om en god dialog med USA, når nu situationen er den, at Donald Trump har takket ja til hendes majestæt dronningens invitation, for derefter at sige nej, fordi han tilsyneladende er blevet fornærmet over, at du ikke vil diskutere et køb af Grønland med ham? Jeg har det sådan, at når det kommer til aflysning af det her besøg, så er det en beslutning, der er truffet af den amerikanske præsident. Invitationen og ønsket om at modtage den amerikanske præsident står stadigvæk åben, og det vil den gøre, også fortsat. Vi har en god dialog med amerikanerne. Det må I endelig ikke tage fejl af. Det har vi jo på rigtig mange niveauer. Og jeg ser ikke nogen tegn på, at det vil forandre sig, selvom det her besøg er blevet aflyst. Og så en sidste. Hvornår og hvordan du fik besked? Du har selv kaldt det... Det var lige bagved. Ja. Hvornår og hvordan fik du besked om aflysningen? Der tilgik en besked fra Det Hvide Hus til den danske ambassade i løbet af natten. Og hvis du spørger opfølgende, om det er lidt usædvanligt, at der bliver spurgt, eller der bliver givet besked med så kort et aftræk, så vil jeg tro, svaret er ja. Og hvordan reagerede du, da du fik den? Jeg reagerede i nat og i morges på samme måde som nu.
at jeg synes, det er ærgerligt. Vi er selvfølgelig også overraskede. Vi har været godt i gang med at forberede, kan jeg sige, et rigtig godt besøg for både den amerikanske præsident, førstedamen og det store amerikanske følge. Og der er ikke noget i det her, synes jeg, der skal have lov til at ødelægge vores tætte alliance og vores meget tætte forhold. Så det er med det udgangspunkt, vi arbejder videre. Tak skal I. Du har selv kaldt dit... Ja, sådan lød det altså fra Mette Frederiksen.